Hej så alle sammen og velkommen til Random Nestle. Alicia, er du der? Ja, og i dag Du skal nok lige mute dem, der snakker inde. Nej, men det er jo highlight-fældet. Det bliver pisse sjovt. Det er lige nu, der sidder vi inde på en... Alicia, hvor sidder vi? Hvad laver vi? Viking server, hashtag 2, orange eller sådan noget. Ja, og CPU, Pauli, han er med. CPU orange. Eller Wow! Ja, det er... det er, hvad hedder det? En gæst, vi har inde. Og lige nu, der sidder vi og driller nogle... En 9-årig, som mener, han er sej. Det er han Det er ikke. han ikke så. Hvad så om nam.dk? Kan du ikke lige sige hej til YouTube? Og jeg sidder og piller numse. Du er. Ja, vi har siddet og optaget... Jamen, ja. Ja, det er pissegodt. Tak for det. What, der er 2 appelsiner? Ja, hvad? Jamen, jeg er oppe på taget, så den ene, den vil være en spejl. Er det vildt at være på YouTube? What the? Ja, det er dejligt nok. Hvad? Hvad sagde du? Wow, der Den kommer hedder Bo's Tissemand. Nej, han ved ikke noget om vores kanal. Han er bare en gæst. Han er bare en gæst, ham Wolfie. Videoen, den kommer nok til at hedde Team Fortress Highlight. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har godt set den der smagsprøve af Kims tips. Jeg kan slet ikke forstå. Team Fortress et eller andet. Det er fedeste ever. Og vores YouTube-kanal, det hedder Det Danske Randomness.dk. Der er ikke noget dot. Nej, det er bare Det Danske Randomness. Det er bare Det Danske Randomness. Nej, de kommer. Der kommer sådan en mega sygt ekko, når du taler. Det ved jeg. Det er fordi du ikke... What? Lad være. Det er fordi, du både taler inde i TF2 og Ja, på Skype. Skype. Wow. Det her, vi burde have sådan noget, hvor der står RIP headphone. Okay, vi kommer nok ikke lige så meget til at drille ham, fordi nu har han fundet ud af, at vi er på YouTube. Og så bliver sådan like, jeg er på YouTube! Og det er ikke så sjovt at drille sådan nogen. Så. Nej! Kæft, der er mange, der er blevet selvflysere. Ja, men vi fucking camper John heroppe. Hvem fanden? Gå nu væk, demo. Haha, jeg har ramt ham. Okay, vent, jeg skifter class nu. Vent, Arthur, hvor er du? Jamen, jeg er lige skiftet class. Jeg kommer nu. Dumme spyman, der var en spy med dig. Okay. Nej, er det dig? Ja, jeg står heroppe. Skal vi ikke lige fyre sådan en crit missile ned til dem? Tak, tror jeg. Men er du jyde? Altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide jyder, men du lyder bare lidt jysk. Det er tysk. Du lyder lidt jyske. Hvad er en jyde? Det siger han ikke. Nå, ja, men når du er jyde, så er du også dansker. Ja, der mascara. Der.
Altså, en jyde er jo også en dansker, fordi en jyder bor ligesom også i Danmark, ikke? Dam, dam. Dam, dam. Får du egentlig ikke også i 3. klasse? Okay. Ja, vi passer på, at vi har med små børn at gøre. Ja. Jeg finder lige noget musik og spreder det ud til min Logitech-højtaler der. No copyright sounds. No copyright sound. Sådan. NC pokkers. Fire. Fuck you, Wolfie DK. Ja, men Thanks, sindssygt, cocksock. mand. I cocker. Stop fucking talking to me. Arthur, din sensor er død. Alicia, jeg har ikke haft nogen sensor i lang tid. Nede der, hvor man kommer op i tårnet. Er det dig, William? Ja. Hvordan? Okay, nu, måske imod den vej. NCS. Dun, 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 dun. Nej. Åh, det er dig. Super af. Min teleporter. Okay, den her. What? Hvordan blev den mindre? Vi kommer fra... Mig, jeg kommer for at have følge. Jeg er født i Næstved. Du kommer sgu da også fra Ja, nej, jamen det kan nej. Men det kan være en børnelokker. Han er børnelukker. Ja, men 100 p. Hvad hedder din storebror? Kunne det være Mads H? Ej. Nej. Whatever. Hvorfor vil han gerne vide, hvor jeg bor? Er en stalker? Altså, jeg vil helst ikke have nogen, der kommer og stalker mig. Ah, Var det dig, der sagde til en heavy? Til en bøse heavy? Okay. Hvorfor griner du så meget? Nej. fordi han sidder og... Er jeg sjov? masturbater. Hvorfor er jeg sjov? Fuck, hvor er du fedt der. Jeg starter dag med bare sjov. Hvad fuck er det her? Ja, det kan vi da høre. Ja, hvorfor er jeg så sjov? Du er lidt med. Arthur, jeg tror, vi skal sige farvel til... Jeg er ikke sjov. Arthur. Kan I ikke lige sige farvel til YouTube? I hvert fald dig. Nanen. Ja, farvel! Hej hej! Hej hej. Og Willy. Skal vi sige hej hej, og så lægger vi et link i description til Willy. Ja, til mig, fordi jeg er fucking sej. Ses! Søs.